folkens, så er jeg tilbage nu en gang med en ny version af mit lektion. Og lige inden, at jeg fortæller alt for meget, der var sket en ændring inde på lektion, der gjorde, at mit lektion ikke virkede. Jeg har sendt den opdatering ud til Apple, der fikser det problem. Altså, det der ikke virkede, var, at det virkede ikke med at loade eleverne. Så der var lidt et problem der, og desværre så har jeg ikke kunnet gøre noget andet ved det, end at sende opdateringen ud, der fikser det. Så lige nu kan der være et problem for dem, der køber det som nyt program. Men alle dem, der har programmet i forvejen, kan bruge det 100%. Hvilket er mere, end man kan sige om min konkurrent, som hvis program slet ikke virker. Så ja. Lad os da bare starte op og se, hvad der alt sammen er nyt i den nye version af mit lektion. Okay, jeg har så allerede loadet det i forvejen, lidt snyd, men load screen har ikke ændret sig. Så nu kan se, lige nu har jeg et helt andet farvetema på her. Min er sort og grå. Og hvis vi lige prøver at... se, lige nu kan jeg ikke skifte elev. Hvis man går ind her, så får du lige nu at vide, at der er et problem med lektion, som gør, at jeg ikke lige nu kan kende eleverne. Apple betyder lidt bla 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 bla. Det er bare sådan, så at folk ikke sidder og undrer sig. Men som I kan se, så er der kommet en ny... knap hernede, der er aflysninger. Og ja, hvad gør den så? Den gør det simple, at lige nu er det ikke aktiv, men det bliver aktiv i næste uge her. Og det gør, at Apple selv tjekker for, om der kommer ændringer i dit schema. Så hvis der i den nuværende uge, eller hvis nu det er lørdag og søndag, så tjekker den for næste uge. Hvis nu der skulle være sådan, at dit schema lige pludselig får en aflyst time, eller der kommer en ny time på, så får du en pop-up besked med det. Og så fortæller den lige, hey, der er altså en ændring på dit schema her, den her dag, på det tidspunkt, og der er simpelthen blevet aflyst en time. Og hvad er time var, osv. Så ja, det er rigtig, rigtig fedt, og det glæder jeg mig til at se folks reaktion på. En anden ny funktion i den her version, i 1.1 altså, der kan du vælge din egen farve. Så man kan se, at jeg har allerede valgt nogen, bare lige for at vise det. Og så kan jeg nulstille, så vi tilbage til de oprindelige temafarver. Men det er rigtig simpelt. Jeg vil gerne simpelthen ændre farverne i topbaren. Så skal vi lave et mærkeligt colors eller farveskema. Lad os tage en dejlig rød farve. Sådan en rød farve der. Og den var altså lidt pink, den der. Jeg skal herover i stedet for. Sådan en rød en der. Så tager vi en rød tekstfarve også. Eller en lidt mere mørk rød tekstfarve. Og så tager vi baggrunden, det er gradientet, du ser inde i appet, man selv kan justere. Så tager vi sådan en limegrøn-agtig farve der. Og så lad os gå tilbage, og nu bruger den de farver, jeg lige har valgt. Så det er mega simpelt og mega nemt at have med at gøre, og det sørger for, at du ligesom kan lave appet lidt til dit eget. Fordi jeg havde mange, der nævnte sådan lidt, at hey Robin, jeg kan ikke så godt lide farverne, og farverne er dårlige. Nu kan I selv vælge 100%, hvordan farverne skal være. Og ja, hvad der nu ellers i programmet? Ellers har jeg også optimeret det der med skolelisten, at den kunne søge bedre, og den kunne også bedre søge eleverne. Problemet så bare lige nu, at det ikke lige helt muligt på grund af det med fejlen. Det bliver rettet. Jeg har allerede sendt en opdatering til Apple, så nok næste fredag eller en gang om 2 uger eller et eller andet, hvor lang tid det tager dem at søge igennem. Der vil det være fikset, og så vil alle nye brugere af programmet kunne bruge det. Det er lidt surt, men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det nu. Så ja, derudover har vi også, at hvis du har en aflyst time, så vil der komme en ny sektion hernede i bunden her, hvor der vil stå aflysninger, og så kan I se de aflyste timer også. I det tilfælde har Samarita ikke lige nogen aflyste timer, så det er ikke rigtig lige noget, man kan se. Men som man kan se, så kan man også... klik rundt og se de forskellige timer og sådan noget. Så ja, det hele er der, og du kan også selvfølgelig skifte uge og det. Så jeg håber, I kan lide den nye opdatering af mit lektion, og at I, ja, får godt brug for den, og at, ja, hvis der er flere nye funktioner, I gerne vil have med i mit lektion, så skriv endelig, fordi jeg vil meget gerne tilføje nye funktioner til mit lektion, og... gerne prøve at få det til at blive så avanceret, eller give så mange funktioner og muligheder som muligt for de 6 kroner, man nu giver. Så ja, tak for at I med, folkens, og jeg håber, I kan lide det nye mit lektion.